min opgave, det blev bare lige pludselig det sekundære. Jamen, vores første mission i Irak, det var en operation, hvor vi skulle ind i Al-Qaida og hente en snigskytte. Og der bliver jeg spurgt, om jeg vil... Jeg kan ikke engang huske, om jeg bliver spurgt. Men jeg tager i hvert fald med MP'erne og britterne og skal være female searcher under den her operation. Og vi tager afsted sent om aftenen, sådan tidligt på natten. Jamen, jeg skulle holde styr på kvinder og børn, når vi kom frem til det her område, hvor vi skulle finde... til den her by, hvor vi skulle finde den her snigskytte. Og jeg vidste ikke så meget om det. Jeg vidste bare, at MP'erne var rigtig gode til at sætte mig ind i, at det var visitation af kvinder og børn, og også sådan lidt en beroligende effekt. Så jeg fik fyldt lommerne med slik og små kakaobrikker, og så drog vi afsted på den her mission. Det skulle jo bare vise sig, at vi anede ikke, hvad det var, vi kørte ind i, fordi da vi lander i Al-Qaida, jeg er jo ikke med min sædvanlige deling, jeg er jo ikke med spejdereskadronen, nu kører jeg med MP'erne i GD'erne, og min spejdereskadron, de kører i en kolonne for sig selv, og de skal ligesom ud og tage den ydre afdækning og afskærmning og sørge for, at der ikke kommer nogen ind i området. Men jeg fortsætter ind i området sammen med MP'erne i GD'en, eller i GD'erne. Og jeg husker, at da vi stiger af GD'erne, der starter der en ildkamp, som bare ikke stopper igen. Altså, der er lysspor. Jeg kan mærke, at projektilerne de flyver rundt om ørerne på mig. Altså, det ligner en... nytårsaften, fordi de der lysspor, de flyver bare, og der er lysglimt ude til højre, og vi løber så ind i det første hus og finder så ud af, og hus er det jo ikke, det er jo nogle lærhytter uden tag, og finder ud af, at vi er havnet det forkerte sted, så vi skal over til et andet hus, og vi kommer ind i det her hus, og jeg bliver med det samme sendt ud i baggården, hvor at kvinder og børn ligger og sover sammen med, altså de sover ikke mere, de er vågnet, sammen med nogle køer. Og der er det min opgave at holde styr på de her kvinder og børn. Og den her ildkamp, den fortsætter bare. Altså projektilerne går simpelthen igennem væggene, og de her børn og kvinder, de sidder bare sådan uberørte. Altså nærmest uberørte. Og jeg kan huske, at jeg begynder at fumle febrilsk. MP'erne arbejder jo sammen med britterne for at rensage det her hus og få styr på ham. De skal have styr på. Og jeg er bange. Jeg er rigtig bange på det her tidspunkt, fordi at det er vores første ildkamp, og det vil også vise sig, at det på daværende tidspunkt faktisk er den længst varende ildkamp, Danmark har været i siden 1830. Så hvor lang tid vi er der, det kan jeg ikke huske, men vi er der i lang tid, og der er ild i luften i rigtig lang tid. Og pludselig så hører jeg en melding, der bliver råbt, at en af vognene ude i den ydre afspærring er ramt af en RPG. Og jeg ved jo, at mine drenge og mine piger, de sidder derude. Og i et kort øjeblik, der kan jeg simpelthen ikke samle mig om min opgave. Jeg har lyst til bare at stikke af. Altså kom væk, og jeg tænker flere gange, vi dør. Altså, jeg tror faktisk ikke, vi kommer levende ud af det her. Og jeg får fat i en af MP'erne, kan jeg huske, siger, jeg er simpelthen nødt til at vide, er det en af piranjerne, der er ramt, og hvad der er sket? Kan du formidle? Jeg havde ikke nogen radio på mig. Altså, det er noget, der sådan bliver råbt ud i. Og vi ser jo også lysglimtet, og det giver jo et ordentligt brag, ikke? Og jeg tror ikke, jeg får nogen klarhed inden under operationen. Det er først, da vi rammer GD'erne igen, at jeg finder ud af, at det er en warrior, der er ramt, altså britterne. Men de er uskatte. Altså, de har svaret igen, og warrioren har bare rystet den her RPG af sig, ikke? Og den her følelse af lettelse. Det var ligesom den her ildkamp, vi var i. Min opgave, det blev bare lige pludselig det sekundære. Det her, lige pludselig så trådte min angst for at miste
en ven eller en veninde bare i kraft. Ja. Men da jeg så får meldingen, så kan jeg bare huske, at hvor blev jeg lettet, og jeg havde bare lyst til at græde, og jeg havde lyst til at danse. Men vi var jo ikke ude af brandpunktet endnu. Altså, vi skulle ligesom også frigøre os.